Vi sidder med Arthur igen nu her, 10 måneder gammel schæferhund, som har det temmelig svært med andre hunde. Han skal møde to drenge, to hanhunde, som der er herinde bag døren, og dem lukker vi op for nu her. Og det her, det er et spørgsmål om, at der er, nu har jeg bygget det her op en lille uges tid med ham. Det her relationship, det her bonding, det her med, at du kan læne dig op med mig. Han er jo svært nervøs, men har lavet voldsomme udfald mod andre hunde. Men han er nervøs. Og der, hvor jeg bare gerne vil hen nu her, det er at sige, jamen prøv at høre her, dreng. Du skal ikke passe på mig, jeg skal nok passe på dig. Og det er den oplevelse, han har haft her den sidste uges tid med mig, i det her forhold, vi har bygget op. Det er ikke bare kærlighed, du ved, åh, du er også lækker, du er sød og alle de her ting. Det er han. Ingen tvivl om det. Og du har halv min mundvin, skal han. Det er han, han er super sød og alt det her. Men jeg skal nok passe på dig, du skal absolut ikke passe på mig. Det er ikke derfor, jeg har dig. Det er ikke fordi, at det er... Fordi så kunne jeg bare købe en pomgun, hvis det var det, jeg ville, ikke? Hvis jeg var bange for røver og tyve og hvad ved jeg. Så kunne jeg bare købe en pomgun. Den ved jeg sgu da, hvornår jeg trykker af på. Det ved man aldrig med en hund, når det er. Så det skal de slet ikke lære. De skal egentlig, jeg skal nok passe på dig, skal. Livet er fantastisk. Vi skal i skoven, vi skal snuse, vi skal alt muligt. Men nu henter vi de her to hunde her. Nu skal han se de her to hunde. Så hvis kameraet går baglæns, så er der døren herhenne. Og der er, hvad er der her, 5 meter, ikke? Derhen til. Og så ser jeg, at jeg holder ikke stramt snor, og der kommer to drenge ud nu her. Så skal jeg nok navigere de to drenge, der kommer ud. Og se, han kigger selvfølgelig nysgerrigt. Hvad er det? Der fortæller jeg lige de her... Nilo, bliv. At det er, at han skal ikke komme tæt på. Nilo, alle. Sådan der. Hvilket betyder, den her allé betyder, hold dig væk fra mig. Bliv ude af min afstand. Sådan der. Så han ikke må komme hen til mig. Ikke? Han skal lige have en chance her, Arthur, for at se... Hvad fanden gik det der lige ud på? Så jeg gør ikke så meget ved det. Jeg er der bare. De to andre nedstiger ham jo heller ikke. Og kigge. Nilo er en meget, meget stærk hund. Nilo bliver. Er en meget, meget stærk hund mentalt. Det kan han også godt mærke her. Det er Rufus ikke. Han er ikke en stærk hund. Men han er verdens hurtigste hund. Kan man så sige i stedet for. Men han er ikke mentalt stærk. Men han er en super god hund. Som sagt, Nilo er super stærk. Det kan, han kan godt mærke forskellen på de to der. Og det skal han have lov at sidde her og scanne. Hvad går det der ud på? Bliv, dreng. Hvad går det her ud på? Så jeg må ikke lave reaktioner nu. Jeg må ikke gøre andet, end du skal bare blive der, skat. Altså, Arthur skal blive der. Og så er det det. Så går vi en lille tur sammen. Vi så stille og roligt. Når jeg kan mærke på Arthur, at det er, han siger, nå okay, nu ved jeg godt, nu er jeg færdig med at dufte. Jeg har de her forskellige ting. Han begynder at slappe lidt mere af. Det gør han nu. Så er han klar. Ofte så sker der der kommer en anden hund, og så laver en reaktion. Prøv at høre her. Glem det. Det er derfor, det går galt. Det går ikke galt, når det er, at vi giver dem tid. Rufus, alle? Sådan der. Det går ikke galt, når vi giver dem tid til egentlig at se, hvad er det, der foregår. Og så beder jeg ham egentlig om bare at gå lige så stille og roligt sammen med mig nu her. Og så tager vi dem derfra. Ikke at de skal lege, for det skal de ikke. Nilo, alle. Alle. Ikke at de skal lege, for det skal de ikke. Det er ikke første step. Det her, der er flere faser af det her, inden der er, at man skal lege med en hund. Og det her, det er første fase. Lige så stille og roligt. I kan se, at han ligger hovedet helt ned. Det betyder ro på, så det er rigtig, rigtig dejligt, ikke? Så... Altså, kom. Så vi går en tur. Første fase. Lige så stille og roligt. Kom, dreng. Og så går vi bare hernede af. Kom. Plads. Nilo og... Rufus, Nilo, kom. Kom, dreng. Så går vi bare her, og det er faktisk lidt fantastisk, at det er, at han accepterer, at de går bagved, fordi det er sådan lidt svært for ham. Det er klart, det er nemmere, hvis de gik foran drengene der. Altså mine to drenge, ikke? Så er det nemmere. Så det prøver vi lige, at hvis kameraet går foran og går baglæns, sådan så, at de her, de kan komme op foran, ikke? Sådan der. Så vi skal bare være der. Vi skal bare være i hinandens nærvær. Altså, det skal bare... Vi skal ikke gøre det til noget. Det er bare en anden hund. Det er to andre hunde. Og dem skal du ikke have noget at gøre med. Det er... Det er bare sammen med
med mig. Kunne se, han er stadig lidt nervøs, fordi de går bagved, ikke? Og det er jo fordi, han ikke kan se, hvad der foregår. Men han skal følge mig. Og det er den her øvelse 4, vi er i gang med. Det går selvfølgelig ikke lige så godt, som når der ikke er stimuli på. Men det gør ikke noget. Fordi det er jo ikke selve øvelsen at følge efter mig, at vi træner nu. Det er faktisk, at der er andre hunde, og at han kan respektere og acceptere, at det er, at de er der. Ikke? Uden at han skal blive sur, uden at han skal blive bange, uden at han skal blive noget som helst. Der måler vi lige med en godbid. Gider han tage den, gider han ikke tage den? Gider han ikke at tage den, så er han så langt tilbage i klassen, altså du ved, i nervøsiteten, at okay, så er vi gået lidt for langt frem, ikke? Så skal vi vente. Altså skal vi lave stimulien lidt mindre, altså en større afstand på hundene. Så gider hunden godt at tage godbiden igen. Ikke? Det er simpelthen fordi, når stimuli bliver for stor, så tør de ikke. Så bare det her med, at de her drenge, de er der, kommet ud af resten, skulle jeg sige, ud af døren, og egentlig bare er der, det er jo cool, at det er, at han ikke laver udfald. Han bliver ikke nervøs. Han er ikke de her forskellige ting. Kom, dreng. Sådan der. Og jeg guider ham, jeg leder ham, jeg hjælper ham, fordi han skal 800% kunne stole på mig. Han skal kunne stole på, at det er, jeg skal nok holde de der drenge væk. Fordi det er der, han er. Altså, han er der, hvor det er, at man skal ikke lege med dem, fordi der er han ikke endnu. I kan godt se, at han vender sådan hoved hele tiden. Hvad er der med de der drenge? Sådan der. Og han afviser egentlig ved at sige, så går jeg bare væk. Og det er fint. Det er nervøsitet. Sådan der. Så siger jeg lige til Nilo, at han ikke kan få en godbid eller halvanden. Nilo. Kom. Sådan der. Kom. Så går vi bare ud igen. Bare det, vi er her. Det er fint. De skal ikke være sammen. De skal ikke mødes. Det er for tidligt. Vi skal gøre det her mange gange, inden at det er, at de skal sige hej. Så det er bare det. Så længere er den her, ikke? Nu skal jeg lige have, hvis det kan lade sig give sig. Sæt. Nilo, bliv. Bliv, skal han. Sådan der. Og så ser vi, sådan der. Jeg egentlig bare står og giver ham nogle godbider, bare for det. At han går og laver nu, ikke? Så står han og kigger, jeg kan godt finde den der, hvis ikke du kunne finde den. Så skubber jeg lige Nilo lidt længere tilbage, ikke? Sådan der. Og så siger han, ja, jeg vil gerne have de der godbider. Og man kunne næsten tro, at de er gratis, de der godbider, jeg står og giver Arthur, ikke? Men jeg giver ham rent faktisk for at sidde her og scanne, og for at... Altså, jeg giver ham ikke for at sidde, jeg giver ham for at sidde og scanne og sige, hvordan skal du have det? Når du ser en anden hund som det der. Ikke? Jeg putter lidt afstand på igen, så han ser, om det kommer frem og tilbage. Han kommer altså aldrig hen til mig. Og så ser jeg lige Rufus, der står der i baggrunden. Ikke? Der egentlig også er der. Men prøv lige at se her, hvordan Arthur han sidder helt nede på røven. Altså som i helt nede på numsen. Det er jo ikke kun, han sidder jo ikke på firespring. Han sidder helt nede i rigtig slap af. Han ligner en bulldog. Altså du ved, i det her sidestilling. Ikke? Og det betyder, at der han slapper af. Så det er jo dejligt. Jeg går lige lidt videre, og så er det faktisk det her, det går ud på. Det er, at vi skal bare være der sammen. Vi skal bare gå en tur sammen. At gå en tur sammen er helt fantastisk. Det er jo første led til at blive gode venner. Arthur, kom. Det er første led til at blive gode venner omkring det her, hvis han skal lege senere. Ikke? Jeg tror faktisk også, han skal ud og gøre stort og sådan noget. Så det gør vi. Så I kan... I kan bare se videre nu her. Jeg skal nok vise jer videre også med flere hunde og med andre hunde. Og hvordan at det hele det kommer til at spille af. Ikke? Nu går vi lige på toilettet imens.